Hej alle sammen. I dag skal jeg prøve at se, om jeg kan hatche en, hvad kaldes det, en legendary. Ja, og ja, det tror jeg bliver ret svært. Ja, lad os hoppe ind i videoen. Ja, lad os se, om vi kan åbne alle 515. Og ja, lad os bare begynde. Der er spawnet en legendary i en af værterne. Og ja, lad os se, om vi kan få den. Jeg tror, hvis den er ret let, fordi at det er det her, den her verden. Lad os se, om jeg kan få den. Jeg tror, den er lige herovre. Ja, der var den. Lad os se, om jeg kan få den. Kom der. Ja, jeg får den. Ja, lad os gå over og farme igen. I kunne godt lige gå ned og like og subscribe, mens vi grinder her. Det kunne gøre mig sindssygt glad. Der er simpelthen spawn ind til legendary. Lad os se, om vi kan komme over og få den. Ja, vi ses derovre. Jeg tror, hvis den er lige herovre. Ja, der er den. Lad os se, om vi kan få den. Jeg håber sindssygt, at vi kan få den. Kom nu. Og vi får den simpelthen. Det er sindssygt. Ja, over grind igen. Vent, hvad? Lad os lige se. Hvad? What? Lad os lige se det igen. Det er jo sindssygt, at jeg lige fik en legendary. Ja, videre med grindingen. Og der fik jeg altså åbnet alle mine 515 æg, tror jeg det var. Tusind tak, fordi I har set med på den her video. Det kan godt være, den er lidt lang, men tusind tak. Hvis jeg skal gøre det igen med alle 3000, så alle 3000 æg, jeg har, så ser jeg bare til. Vi ses i næste video, og ja, hej. Husk at like og subscribe, selvfølgelig.